med et si et jeg fullt med loen. Vel, klede har jeg nu. Ingen penge. Intet selskab. Jeg lever nærmest som en fange. Men far ved ikke hvem er. Min mand vil ikke sende mig penge. Jeg er holdt op med at lyve over for mig selv og andre. Det er ikke noget, jeg har set ved at tro. At se til sig selv. Du har været ensom. Fortuna over. At din mand ikke bryr sig om dig. ULRICK FREDERIK. Jeg er det så alvorlig. Han må sig kun på kongelig kommando. Han skal bare give mig mit afforskud. Fra nu af vil jeg bestemme over mit eget liv. Hvis en bi stikker mig i fingeren, er det min finger. Tak, jeg har været.